Denne bygning dannede rammen omkring træbeskyttelsesvirksomheden Gori, der i 1970'erne og 80'erne var et rigtigt industrieventyr. Da man skulle bygge en ny fabrik i sin tid for 30 år siden, valgte man at lave et virksomhedslandskab, altså et stort rum uden fysisk adskillelse. Alt skulle foregå i samme rum, uanset om man arbejdede på lager, i produktion, salg, ledelse, sad alle i et åbent rum. Man havde hørt om kontorlandskaber, men det her det var altså den totale virksomhed, der var lukket ind. På trods af, at det var en kemisk virksomhed, som producerede millioner liter træbeskyttelse. Man satte meget stor pris på god arkitektur. Man skulle demonstrere, hvad træ kunne bruges til. Og derfor har vi i grunden i dag en meget bæredygtig bygning, som trods alt er 30 år gammel, men efter de sidste nyeste principper. Og det er den bygning, vi vil forvandle til et andet eventyr i videnssamfundet, et internationalt viden- og efteruddannelsescenter, hvor vi gerne vil være med til at udvikle fremtidens ledere og medarbejdere. På Innovationsfabrikken der vil vi så se nogle af de bedste eksperter i Danmark og i verden. Vi vil se spændende virksomheder. Vi vil se repræsentanter for en lang række netværk, der mødes her og udvikler sammen. Det her det bliver nogle ganske unikke rammer om et liv, om et studieliv, om et socialt miljø, om et uddannelsesmæssigt miljø med alle mulige slags uddannelser fra akademiniveau op til forskellige MBA-uddannelser med et forskelligt indhold, ledelse, innovation osv. Vi ser det som en fantastisk mulighed for faktisk næsten fra bunden at være med til at opbygge et rigtigt internationalt miljø. En node i netværk, hvor der er stor aktivitet, det kalder man også en hop. Så det skulle meget gerne være sådan en node med stor aktivitet. En provokerende node, en provokerende hop, en unode, kan man sige. Og det er sådan blevet metaforen for det, vi går og arbejder med. Rummet her skaber også en mulighed for at blande forskellige miljøer. Det er fantastisk vigtigt for de unge studerende, at de møder, om man så kan sige, den virkelige verden. Det er en væsentlig del af vores eksistensgrundlag. Vi sætter dem i kontakt med virkeligheden, med virksomheder af enhver art. Virksomhederne vil automatisk blive tiltrukket af et miljø som det her. Det vil være let at tiltrække dem til arrangementer, tiltrække dem som gæstelærer og så videre i forskellige projekter med de studerende. Innovation er ikke kun produktudvikling. Innovation er noget, der dækker alt i en virksomhed. Vi vil gerne transformere virksomheder fra arbejdsstyrker til innovationsstyrker. Det skal være fleksibelt. Det vil sige den der idé med, at man er låst fast i et klasseværelse 6 timer om dagen, og så går man i øvrigt ud, og så er man færdig med sin undervisningsdag. Den duer ikke. Det skal være transparent. Det skal være åbent. Man skal kunne se, hvad der sker rundt omkring. Man skal ikke være lukket inde i sin lille kasse inde i klasseværelset. Nej, man skal være en del af en større læringsproces, som foregår i hele bygningen. Den der fleksibilitet, den der med at kunne flytte en væg, eller rykke ind her og sige, nu har jeg gruppearbejde her, nu har jeg undervisning her, tilbage i et traditionelt klasseværelse, ud igen og arbejde i en helt anden sammenhæng med nogle andre problemstillinger. Det er meget, meget væsentligt, at man selv sætter rammerne for de aktiviteter, man putter ind i det rum, og det er det, der definerer, hvad det er for et rum, vi er i. Vi lægger meget vægt på, at ting skal kunne ses, og der skal være en tingsliggørelse. Og derfor arbejder vi på at lave et værksted i bedste MIT-stil,
hvor man kan arbejde konkret med idéer, konkret med produkter, konkret med strategier. Så det her sted skal være et sted, hvor man tænker abstrakt, men hvor tingsliggørelsen, hvor det at lave noget fysisk og have noget med hjem herfra, det er en helt afgørende ting i den måde, vi arbejder på.